Hej, velkommen til den her lille yogasekvens, jeg vil vise dig med en sidebøjning hen over en bukster. Du kan, hvis du ikke har en bukster derhjemme, så kan du sagtens bruge sådan en sammenfoldet tæppe for eksempel, eller en stor sofapude eller på store puder. Det vi skal have en sidebøjning hen over, hvor vi lægger metallen hen over bolsteren, så se hvad du har derhjemme, du kan bruge til det formål. Det er en yin-stilling, og jeg vil bare lige kort præsentere dig, vise dig for stillingen, og så kan du selv ligge i den 3, 4, 5 minutter, hvor lang tid du nu synes, at det er rart for dig at ligge i den. Og så gør det, at du ligger lige meget på begge sider. Så når du først er ligget på den ene side, så kan det faktisk være rigtig fint lige at lade bolsteren komme ud til siden, så du kommer ned og ligger på ryggen, så du lige laver sådan en fin rebound, så alt det her chi-frigivet energi kan få lov at flyde rundt i kroppen på dig, og du kan få den fulde effekt af stillingen. Så jeg kommer bare lige til at vise dig på den ene side, og så kan du selv sætte en timer til, så du får lige langt til på begge sider. Det er en yin-stilling, som går ind og arbejder med galdeblæremedianen og hjertemedianen. Hjertemedianen, den løber her på ydersiden af vores lillefinger hele vejen på indersiden, inde ved armhulen. Og vores hjertemedian står for glæde og beslutsomhed og kærlighed, både til os selv og for omverdenen. Og så arbejder vi også med galdeblæren, som er på hele ydersiden, og det giver måske sig selv, når vi laver det her sidestræk, så fanger du et langt sidestræk fra kroppen, som måske kan være svært at fange ellers. Så der arbejder vi altså på med galdeblæremedianen. Og du kender måske udtrykket det der med at spy galde, så det er noget omkring vrede, for eksempel, det er ubalance i galdeblæren og intolerance. Men er der balance, så er der meget mere glæde og venlighed og tolerance, både mod dig selv, men også overfor andre. Så ja. Men kom ned i stillingen, så ligger bolsteren cirka på midten af din yogamatte. Kom ned og ligge sådan, så du har taljen ned over bolsteren. Stræk din underste arm ud, og enten bøj din ben, eller stræk benen ud. Så kan du tage den øverste arm og fange modsatte hånd, så du strækker den øverste arm ind over ansigtet, eller ind over øret. Hvis du synes, det er ubehageligt for skulder og brystmuskulaturen her omkring, så kan du sagtens bare lade armen komme ned til siden, eller lige hvile den foran dig, eller hvor du synes, det er rest for armen. Men ellers kan du også strække den helt ud, så du får det der lange stræk fra fødderne helt ud til fingerspidserne. Og så ellers nyd strækket her i 5 minutter, eller hvor lang tid du synes, så tager de samme på modsatte side. Du kan også justere lidt, måske bøje dine ben lidt mere, hvis du synes, det føles rarest. Stræk det øverste ben, og bare lade det nederste være bøjet. Så prøv dig lidt frem i stillingen, så du finder det mest behagelige stræk for dig. Hvis du synes, det er med at ligge med hovedet nede på armen, og der er for langt ned, så kan du så sagtens lige tage på puder eller tæt og ligge sådan, så hovedet kommer lidt højere op. Så prøv igen at mærke efter, hvor er strækket for dig, hvor synes du, det er rarest at ligge i den her sidebøjning. Så god fornøjelse.